Prøv lige at se der, han skudte mig igennem væggen. Kom, det er ned det der. Kom igen, Thomas. Hej Jepper. Jeg tror, du sørger for at skyde på Cobra, Thomas. Det er kun det er Thomas og ham der X-team, der lærer det, venner. Det er kampmænd, Frosse, venner, de er fede svin. Ja, venner, de er dyr. Hvad man har det? Ja, Cobra, han dogskede mig selvfølgelig som altid. Og igen. Ja, det var scope. Lol, det der så sikkert lige lidt igennem væggen, ligesom det er Mathias. Jeppe og Malte, I taber, eller hvad? Ja. Hvorfor joiner I mit team? Fordi jeg gerne lige vil have en plus-score i stedet for en -3-score. Nej, fordi vi ikke gider være mod en hacker. Jeg gider i hvert fald ikke. Han har jo hack på. Kom så, Thomas, Thomas, hvordan kan det være, at han no-scoper 50% af alle hans skud? Og hans... Ja, han er Simon! Se, Thomas han kan jo godt nakke ham en gang imellem. Ja, en gang imellem. Thomas, hvad fanden? Thomas, det er mig, Thomas, det er mig. Træk tid, Thomas. Træk tiden ud. Vi lader være med at knife hinanden. Thomas, hvorfor skyder du mig? Bare lad være. Men Thomas, hvorfor skyder du mig? Fuck, vi prøv, Malte. Ja. Thomas, hvorfor Så skyder nu du? kommer en knife for mig i ryggen. Nej, jeg gør det fandme ikke. Thomas, Hvad? hvorfor skyder du mig? Jeg vidste jo ikke, om det var dig. Thomas, næste gang så laver vi ikke knife fight, fordi at så har vi kun 15 sekunder, ellers så dør vi begge to. Ja. Kæft, det var dumt. Bam! Så. Se til Winman. Hvad fanden er det for noget lort? Vi skal ned i Cobra igen. Okay, så får vi se om mig. Og jeg håber Det var Cobra sgu da lige ret fed musik, det der. Jeg håber ikke, jeg dør nu. Og nu er Det det går. for den her gang